Frederiksodde-skolen har i længere tid haft store pladsproblemer. Nu er kommunen klar med en midlertidig løsning. Det kan man jo blive nødt til i forhold til, at der ikke er de faciliteter, der skal være til dem, i forhold til, hvor de skal være hen. Og der har de jo nogle vilkår i dag, som ikke er okay for de her børn, som er udfordret i forvejen. Og det her personale skal jo have nogle arbejdsvilkår for at kan lykkes. Så det er jo i mangel på det, man er nødt til at finde nogle løsninger. Og man har jo et stykke hen ad vejen godt været klar over, at man har haft de her udfordringer. Men grundet flere ting har man jo skubbet det. Vi har fra Christinebergs side prøvet at påpege nogle muligheder for over halvandet år siden i forbindelse med det her, om man skulle bygge en ny skole inden for volden osv. Prøve at påpege, kunne man ikke finde en samlet løsning der. Så der er ikke fordi, der flaget ikke har været hejst, hverken fra vores side eller fra skolebestyrelsen ude på Frederiksodde. De har også haft hejst flaget over længere tid. Men burde en handleplan ikke have været udviklet tidligere i forløbet? Jo, og det var det er også det, som har været tæten for os. Det er i min rettidig omhu at få sagt tingene og få dem synliggjort. Og så kan vi ikke gøre andet end at servere det for vores forvaltning og vores politikere. Og så har det jo været deres job at gribe den. Og det er jo måske en af grundene til, at vi står, hvor vi står i dag. Det er, at der har været forskellige interesser, der har været forskellige muligheder, der har været forskellige udfordringer, som har gjort tingene også skubbet. Jeg tror heller ikke, en borgmestersag har været med til at fronte den her forløb, der nu også kunne være. Ikke også? Løsningen med at flytte en del af eleverne er ikke permanent. Det er ikke nogen permanent løsning, nej. Det synes jeg heller ikke, de elever kan være tjent med på den lange bane. Men ud af de muligheder, vi har lige pt., jamen, så er vi nødt til at kigge ind i det her løsning. Og for Christinebergskolens syn af, både i forhold til ledelsen og i forhold til bestyrelsen, jamen, så har vi fokus på barnet, og hvordan får vi skabt den bedste mulighed ud for de rammer og ud for de midler, vi har. Og der kan vi se, at det her det kunne godt være en rigtig god løsning. Og så er det op til politikerne, om de også vil støtte op omkring det. Og alternativt, så synes jeg, jamen, så er det jo dem, der skal komme med noget oplæg. Jeg kan bare se, at de har sat en pengemængde af, og det er jo det, de skal være indenfor. Så lad os nu prøve at se. Vi kan jo også godt se, at på den lange bane, jamen, så kunne det jo måske være med til, i forhold til den udvikling, der skal ske ude i Bøgeskov, at vi måske kan overtage de her pavilloner i en kort periode bagefter, i forhold til udvikling, i forhold til bosættelser osv., at man kan få nogle effekter, fordi de så tingene, de så står der, altså lokaler osv., indtil man så får fundet, hvordan skal Bøgeskov udvikles. Fordi vi kommer ikke uden om, at i Bøgeskov på den lange bane kommer der til at være flere beboere i forhold til de udviklingsplaner, politikerne og kommunen har lagt.